sige det, hvis du mister løftet under skrænthøjde, og du kan mærke, at du ikke løfter, så skal du ned hesteflyve lidt meget. Vend en lille smule derovre. Yes. Kom med hesteflyve den anden vej. Jeg prøver lige at krabbe mig op først. Ja. Jeg ser, det er et stykke tid siden, jeg har gjort det sidst jo. Jeg går lige op. Og en klinke. Til højre. Ja, den her. Lige styr på den der. Ja. Kig til højre. Ja. Til højre. Jeg skal lige have. Kig til den. Læn dig til den side der. Og højst modsat. Ja. Du skal ikke gå baglæns, så jeg skal prøve at læne dig mere. Ja, jeg mister lidt af luft der. Ja. Du går til venstre. Så læner dig. Nu går den deraf. Så læner dig til venstre. Kig til venstre. Ja, det gør det. Så skal du komme der. Ja, hvad mangler der noget træk her? Til højre. Til højre. Ja. Gå videre. Og højst til højre igen. Kig. Ja, du giver dig stemme. Kig der, hvor du er med. Læn dig den vej. Ja. Så du kan mærke, at det faktisk løfter dig, hvis du bare løber. Så kan du flyve på af. Hvis ikke du kan mærke, at den er mere på vej. Jeg kan godt mærke den. Det er ikke sådan, jeg kan se, du ikke. Du har ret godt tryk på fødderne. Ja. Så jeg sådan lige faldet løfter dig. Ja. Så er du nødt til at gå længere op. Du skal nok forbi de der farlige træer der. Men det er med at kigge på dem. Ja. Så er det om at være helt højt. Fremad. Så skal man nok komme forbi. Ikke kigge på træerne. Nej. Længere frem, okay? Yes. Læn dig den rigtige vej. Højst modsat. Bare koncentrere dig på min hånd. Og der vil kigge på træerne. Kom med. Knap så meget faktisk. Måske. Det ved jeg ikke. Jeg selv med. Du er klar? Chancen er ude over lige på. Hvad? Så er der bare chancen der. Ja. Ej. Så kommer lige vind. Åh, shit. Jeg hopper lige ud, ikke? Ja, vi kan starte med. Hvad? Ja. Nå, det var jeg lige ud af det. Og den ikke stykker, hvis man hiver. Skal lige løfte over de der, tror jeg. Hvad? Okay. Og den her, lige gå op ad trappen og lægger ud der også. Skal nok hjælpe dig med at komme i luften der. Prøv lige at holde de her to. Jeg skal lige have sat det der sæde over det. Så. Sådan der. Så. Nå, jeg havde den næsten.
Øjeblik. Ja, roligt. Meget barmhjertig bus, du kom i der. Ja. Så starter vi bare op, så går vi hele vejen op. Vi starter på toppen af, hvor vi ikke kan starte, men det gør vi bare. Først var det, du stoppede op her. Lad du mærke til det? Hvad? Lad du mærke til, at du stoppede op her? Ja. Og det er derfor, det sker. Okay. Så det skulle lige mærke over. Ja, men så det er derfor, det sker. Okay. Så når først man når sådan et sted her, så er der snart en lang bevægelse hele vejen ud over kanten. Ikke? Okay. Så ellers så sker det igen. Ja. Det er en god situation. Ja. Fejler nok, så går vi op på den selve hæderhed. Ja. Der er meget sat stykke i starten på. Der har du sikkert fået model styre over. Nej, faktisk ikke, men jeg har set de andre flåde. Okay. Så jeg har ikke gjort det så meget af den slags i her sidste stykke tid. Det er ikke så interessant. Nej. Så altså, som jeg siger til dem, jeg kan ikke rigtig tage det seriøst og stå på bakken og se 40-glatteren køre forbi. Så er det ikke mig. Så deres strandflyvning må de holde for sig selv. Det er da et fint sted, det her. Jeg kan man ikke ud. Hvad? Jeg kan man ikke ud. Det er lovligt for os. Du har de træer der. Ja. Og du har en rotoreffekt. Okay. Og det er svært, fordi der ikke rammer væk derovre. Nej. 60 meter længere frem. Der skal ikke. Nå, okay. 50 meter længere frem, der har vi en busstykke, og den er meget nemmere at starte. Så tager vi det. Men så skal jeg ryste tilbage igen, når jeg kommer til rosenbuskene på hjørnet. Hvad? Lige der, hvor jeg røg ned. Ja. Det er der, jeg skal vende, ikke? Ja, altså det er der, du skal ud af. Hvis det er meget lidt vigtigt, så kan man nødt til at gå forbi den der bus der, ikke? Ja. Men det er vigtigt, at du hele tiden er tryk i sin skærm, og hele tiden er i bevægelse. Ja. At du hele tiden er fremad og sørge for at holde trykket i skærmen. Yes. Det øjeblik, hvor du stopper op, Ja. så skal du være sikker på, at du har Jeg tager trykket. Okay. Før du kan stoppe op, ikke? Ja. For ellers så sker det. Det vil ske, altså ikke hver gang, men du udsætter jo skærmen for lidt mindre tryk. Ja, men jeg kunne også godt mærke, at det var ved at hive mig i luften på et tidspunkt. Ja, det var lige ved at hive fat i dig. Ja. Og der var du var faktisk kommet i balance igen, synes jeg. Ja, det var jeg. Men så skulle jeg lige til den til at trække mig ud. Ja. Så røg vesterkanten ned. Ja, jeg tror det må være, jeg kan ikke helt gennemskue det. Jeg tror det må være en kombination af, at du begynder at sige, nu skal jeg ud, og så løber op i bremserne. Ja, det går være. Ja, for jeg vil fremad, ja. Så gør jeg selvfølgelig automatisk det. Ja. Så det kunne jeg forestille mig, hvis det var noget med det at gøre. Jeg så det ikke anden dag, jeg tænkte, det blev ikke så fedt. Og jeg troede lige, vi skulle over et stødhegn. Er der pigge på det der? Der er ikke pigge på her. Ja, det kan jeg godt se. Det er jo et fint sted, det der. Hvad? Det er da et fint sted. Det her, der er fint, men der er noget vildt derovre på det der. Ja. Okay.
frem og tilbage der. Før bænken. Prøv at se, om du kan komme lidt ind over skranken. Så op efter det sted, hvor der var, jeg røg i træerne herfra. Nej. Der er en bænk derovre helt oppe på toppen. Ja, det er Inden du rigtigt. begynder at gå ned, så vender du igen. Okay. Ja. Jeg prøver. Ja. Ja. Så der tager noget gear og anker, ikke også? Ja. Så ryger den hurtigt op, så du skal være hurtigt til at bremse. Ja, jeg skal lige have ordentligt fat i her. Slip den lidt, og bremse den igen. Ingen vej skal du rundt. Bare rundt. Jeg skal lige se om det. Og så er det, at du skal have armene helt op. Ja. Jeg synes, jeg har det et eller andet med den her. Så skal du... Så gjorde vi det igen. Skal jeg fikse den her over? Jeg kommer klar, jeg har set den. Ja. Jeg har set den. Jeg skal nok, hvis vi kommer i balance, så tager lige fat i den. Så er den rundt igen. Værsgo. Tak. Og bremse lidt nu. Ja. Så slip den op. Og bremse lidt igen nu. Lidt op igen. Du bremser lidt for meget. Okay. Og vi skal bevæge os langsomt. Det er lidt Nå. langsomt igen.